Hey, vi vender den fra dig. Det skal du bare. Jeg kan godt lide bøf. Hvorfor kan du det? Det kan jeg sgu da ikke, mand. Men du burde kunne lide bøf. Jamen, jeg hader bøf. Nu stak han af for helvede. Fuck dig, mand. Du skal ikke bare komme her, mand. Ja, jeg tror, jeg går nu. Nu er de væk. Nu skal han tørst. Toast. Dejlig dag i dag. Godt job, du. Nu kan jeg sgu ud og købe en ny hotdog. Jeg kan have tænkt på mig. Ost. Jeg vil have en hotdog. Jeg er ikke sulten. En hotdog? Vi står jo i ostepølser. Ja, det er længe siden, jeg har sagt det. Jeg finder en der. Og vi har kun en tilbage, du. Her har du den. Ja, sådan en hotdog. Ja. Fortal. Fint nok. Ja, jeg smager lige efter det hjemme, ikke? Ja. Få pengene senere. Bare på regningen. Sikke en god service, det var derinde, mand. Det var rigtig god service. Hvad fanden er det for noget herværk, der kom? Det var en meget god hotdog shop. Hvad græder du over? Jeg er blevet tævet. Hvad græder du over? Jamen, der fordi der er nogen, der har revet det flotte skilt af, som jeg satte op på den butik. Der er engang var en hotdog, og nu er det altså en Army-butik, og det skal man ikke se. Hvad så der, guys? Jeg har lige været nede og købt en hotdog, ikke? Men der var gået en god service, men det smagte sgu lidt metal. Og så var der en eller anden, der havde ved herværk. Han satte et Army-skilt over mit hotdog-skilt. Det var sådan, så regner det bare ned, og så smider det væk.